Vi vil gerne introducere dig for Wetalitys loyalitetsprogram, skræddersyet til dem, som bruger vores produkter dagligt. Dette loyalitetsprogram er baseret på minimum 6 indkøb per år. Dette vil generere en stabil bonus og samtidig opbygge et stærkt bånd mellem dine kunder, Wetality og dig som rådgiver. Samtidig vil det hjælpe samtlige medlemmer med at opnå bonuskravet på 40 PV om måneden, som kræves for bonuskvalifikation, og samtidig sikre store besparelser. Når du bliver en selvstændig Wetality-repræsentant, sparer du straks 35% af udsalgsprisen på alle Wetality-brandede singleprodukter. 35% rabat er et godt udgangspunkt, men siden du kan lide Wetality-produkterne, vil du formentlig ende med at bestille dem på fast basis og få endnu større besparelser. På dette tidspunkt vil vi gerne anbefale dig at deltage i Wetalitys loyalitetsprogram ved enten at bestille for minimum 30 euro per måned, eller hver anden måned for minimum 59 euro igennem vores loyalitetsprogram. Wetalitys loyalitetsprogram er baseret på, at man opnår rabatter ved kontinuerlige månedlige køb. Du vil få 5% mere i rabat hver 4. måned, og derved kunne opnå 50% rabat på Wetalitys anbefalede udsalgspriser. Bemærk venligst, at dette program er designet til at opnå stabilitet og rabat. Hvis man misser en måned, vil man gå tilbage til startpunktet i loyalitetsprogrammet. Når du opnår 50% i rabat, vil du blive Wetality Preferred Member. Dette vil give dig adgang til eksklusive tilbud. Disse tilbydes kun få gange om året. Hvad så med bonuspoint? Det er meget simpelt. Du får 15% af dine egne kunders køb i form af retail-bonus. Point vil blive beregnet af det samlede salg, eksklusiv moms og fragtomkostninger. For mere information, tal med den person, der har sendt dig videoen, eller besøg www.wetality.com.